Så jeg har lavet sådan en... sådan en her. Det er sådan en anden, det er en anden måde at gøre det på, ikke også? Det er så syet sammen, kan I se. Så laver man huller i det, ligesom når man laver læderarbejde. Men dem kan man sagtens lave i sådan nogle store nogen også. Så det kan godt lave sådan rent skulpturelt også. For mig skulpturelt. Og man kan bruge det jo til sådan noget småtteri her også. Det er også bark, ikke? Og det her pilleværk er også bark. Det er en lille stjerne. Ligesom dem, man laver i papir. Det kan man altså også bruge det til. Er det noget specielt noget, man skal købe, og man skal bruge til det? Ja. Altså endelig ikke gå ned på udstyr. Altså, vel, det er ligesom alt andet. Ikke? Det går vi meget op i, at det skal bare være i orden. Og det, man bruger til bark, det er sådan en skære. Der kan man få forskellige skærer. Det er sådan nogle, man også bruger til læder. Strap cutters. Og dem kan man få, så man kan skære sådan nogle små. Altså sådan en maskine, hvor man kan skære 10 strimler ad gangen. Ja. Så det skal man bruge. Og så skal man jo bruge sakse og klemmer. Har vi også, når det sådan skal holdes lidt sammen på det. Og hvad har vi mere, Birgitte? Syle. Og den her lille operationssaks. Rigtig god, når vi skulle flette andre hus. Ja, de her til at trække. til at trække dem igennem. Ja. Og nåle, når man skal sy de her, ikke? Og så har jeg sådan en hultang, altså ligesom dem, man bruger til bælter også, ikke? Til at lave de her huller med. Det er det, vi har. Og så til pile. Flet. Der har jeg ikke det hele med. Bankejern. Og en god saks. Og syl. Syl. Og knive. Hvad bruger I den her til? Ja. Til at banke. Der hvor vi sidder og fletter, ikke? Så skal de banke sammen. Det kan vi se. Det kan vi se over ved Grete. Ja. Ikke? Man trænger til at få nogle bank derovre. Det er sådan for at få det jævnt ud. Ja. Der bliver ikke så mange huller i kurven. Og låget, det er simpelthen bare for at holde den stabil, så det ikke vælter, eller? Ja, ja. Netop. Ja. Ja, det kunne godt være lidt tungere. Brita, hun har rigtig tung. Enten det, eller også kunne kurven være lidt mere. Ja. Så. Ja. Er det 5 kilo, skulle man bare tage? Yes. 30 kilo, skulle man holde en kurv blandt. Hvor lang tid tager det at lave sådan noget? En kur på en hel dag, tror jeg. Ja. Er det ikke? Jo. Altså hvis vi for eksempel tager den her, jeg tager tid på vuggen derovre, eller barnesengen. Den har taget det, der svarer til en arbejdsuge. Altså 37-40 timer at lave. Ja. Men det er også fordi, det er en fast, eller det er ikke en fast bund. Jeg har også slettet bunden, og den tager også lang tid. Okay. Og så er jeg måske heller ikke så hurtig, men... Erling, er det ikke meget godt at sige? Jo. Er det ikke i det lav? Ja. Skal man lave sådan en almindelig kur? Det kan man faktisk ikke gøre på en dag. Nej. Det tager næsten 2 dage. Ja. Hvis man ikke er meget øget. Ja. Det der, det er sådan lige pyntet til sidst. Vi skal limes på her. Det er svampe. Men er det en anden måde? Det er læderporesvampe. Ja. Ja, det der, det er en anden metode. Det er ramme. Det er det, vi kalder rammeværk, ikke Erling? Rammekurve, ja. Der er nogen, der kalder det rumpekurve. Ja. Det var sådan, man lavede de der Brigitte Bardot-kurve i gamle dage. Det var sådan nogen. Dem har vi ikke så mange af. Jo, det har nogen, der står derovre.
Har du nogen derovre? Ja. Ah ja. Nå ja, det var din cykelkurv. Det var sådan en speciel en, jeg lavede til min racercykel. Med sådan en bagagebærer, der kunne stikke ind igennem her. Så den sad bag på kan sidde bag på racercyklen. Ja. Så når man det er ude fantastisk, og finder en svamp, så er der plads til den. Ja. Så det er også en svampekurv. Den teknik, du bruger til at lave den kurv med dig, nu er det anderledes. Det er det, der hedder rammeværk, hvor man starter med at lave en rund. Man starter med den runde her, og den der. Og så fletter man en lille smule her, og så sætter man forstærkninger ind, og tager alle dem på tværs til sidst. Ja. Det er fantastisk. Hvem har lavet den store deroppe med svampen? Det har jeg. Det har du? Ja. Det er en svamp ude fra Lundby Krat. Ja. Den har jeg så normalt hængende derhjemme, og så har jeg små trolde og sådan noget stående oppe i, men den må jeg ikke lige få med hernede. Men ja, og den er faktisk ikke særlig tung, efter den er tørret ind. Prøv at mærke den. Men den var også meget speciel, fordi det er jo... Det er flettet udenom. Ja, altså... Og så bagsiden, den er jo både der og så heroppe også, ikke? Så den sad fast her på træet. Nu kan I se, nu det er en flætning, og der er fuldstændig. Er der bestemte regler inden for flætning? Eller er det bare fri fantasi? Det kan I allerbedst se på... På Erlings paraplyholder der. Der kan I se flere forskellige teknikker. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, Erling. Kan du det? Det kan du garantere. Det der er bare noget, der hedder fransk sideflet. Og så når man lægger to bil ved siden af den, så er det en dobbelt fransk sideflet. Og så kommer der en enkelt fransk igen, og så kommer der en dobbelt fransk med tilbageslag. Og så en enkelt. Den sidste er dobbelt fransk igen. Så nu farvemæssigt på jamen, pilen, er det forskellige pilen? Det er jo de forskellige sorter, ja. Der har forskellige farver. Og alle sorterne har I op på marken dog? Ikke, nej, vi har jo den mark, I var med op at se. Ja. Og der har vi 9 forskellige, tror jeg. Og så har vi en mark heroppe bagved, hvor der er andre sorter, og lidt af de samme også. Og så har vi nede på Djursland, nede på Mols. Hvad? Nede på Helgenæs. Der har vi så en mark mere, vi høster på. Og der er meget rigtig spændende pil dernede. Ja. Men vi har jo fine oversigt over dem, markerne. Så vi ved, hvad vi har. Det er jo nødt til at ja. Men der er svampene igen. Ja, der er. Jeg kan godt lide det der med svampe. Og så kan man også bruge en svamp sådan der. Det er egentlig det allerletteste at lave. Ja. Men er der noget ligeholdelse? Altså, når man har lavet sådan en kur, holder den så bare, eller? Den, der står og kigger på, den over 10 år. Okay. Altså man kan vel sige, at hvis de bliver holdt indendøre, så holder de længe. Men jeg ved, Alice, hun siger, at når hendes kurv bliver lidt træt at se på, så stiller hun dem ud i regnvejr. Så bliver de skyllet af og frisket op. Men hvis så noget her, det kommer ud og stå, altså i fuglefoderbræt, ja. Det holder 3-4 år. Og så siger du, at hvis vi har taget barken af, så holder det længere. Ja, så kan man bedre overflade beskytte. Ja. Men I skal også lige se Erlings stole. Det er jo simpelthen... Det er jo helt vildt. Nu er en pil, der var blevet for stort. Det er sådan 3 år gammel, så kunne vi ikke flette af det. Man sidder rasende godt i dem. Nede i Burkina Faso. Det er som var bundet sammen med lædersnore. Nu her, det her, det er bare sådan.
som mit lille barnebarn. De sidste grene, jeg havde tilbage, de var for tynde til at lave store stole af. Så kom der, nogen til børnebørnene i størrelse. Og så alt det bak, der er taget af de grene, der kan bruges til sådan noget som det her. Og sådan noget som det her. Og så kan man også, man kan selv bestemme størrelsen. Man kan lave dem bredere og smallere. Det ligner næsten stof, det her. Altså, jamen, det er det hele leder. Jamen, det er lidt af de samme teknikker. Super. Det er næsten de er bare svære at lave, når de er små. Det er bare at lave de store. Ja. Og den bliver brugt til? Det er Mette. Hun er... Mette, hvor var det, du havde drivtømmer med hjemmefra? Hvor var det, du havde det der tømmer med hjemmefra? Det var Borgenberg, der ligger skrulpen i vandet i Borgenberg. Vi jo købt dernede i et par måneder, så havde jeg med hjem den grim, ja, så skulle jeg lige lave en kål, passede det til. Ja. Det er ikke bare flot? Ja. Mette, hun er verdensmester i at kombinere... Det er jo barnebarn, Mikkel, så tog han den lige, og så knækker den. Det er derfor, det er de der om. Og det er jo så ærgerligt, fordi altså, den er jo bare så unik, sådan en pind der, ikke også? Ja, så, ja. Det er den gren der, der kom fra Troldhasten, der kom til at bestemme, hvordan kurven kom til at se ud. Men prøv at se de der skibe og det der over også. Altså, det er også noget drivtømmer, er det ikke, Mette? Jo, det er så. Det er også en drivtømmerpind. Er det sjovt? Så det er simpelthen, når vi finder noget, så kreativiteten den kommer op, og så får vi flyttet noget på. Nu er det jo så juletræet, det der. Det her det er sådan set også juletræ. Toppen af juletræet, som er, ja. Som er blevet til et tag på et fuglehus. Ja. Ja. Men det, der hedder gulvet, er et halvt juletræ. Ja. Ja. Nu prøver jeg at lave sådan en... Måske sådan en, der kan hænge med, at man kan lægge nogle løg eller pynt på en eller anden måde ud på terrassen. Så tænkte jeg, hvis ikke jeg gider bruge den, så kan jeg altid lige lave. Så saver jeg ned der, så har jeg lige pludselig et tag og et tag til fugle. Jeg har nemlig næsten en butik, jeg sælger af det der. Ja, så ja. Går til markedet og sådan noget med det. Ja. Ja, det er Birgitte godt nok ekspert i, det der pølseflæt. Men det er, der har man flere, alle de små, bitte, tynde grene, som vi ikke kan bruge op, bruge til at flætte af, fordi de er for korte og for tynde som bitte stumper. Så plukker vi, og så tager vi sådan en bund af gangen, så lige tynder dem. Ja. En helt anden... Ja. Og det her, det var også en gang, hvor vi kun havde sådan nogle rester. Det var ene sådan nogle stumper, der var ikke nok i den samme farve. Og så bliver det pludselig sådan noget fantastisk ud, at man starter med at lave en bund med noget gul, og så lige mixer. Det der farvespil, der er det ikke også? At det er samtidig sjovt. Ja, det er sket. Ja, hvad man får ud af. Vi prøver lige at se den der nede også, med de forskellige flette teknikker, der er. Sideflette. Så der er jo både i bundene og i sideflettet og i kanterne, er der jo mange variationer, ikke også? Så vi har ikke, det er unika, vi laver ikke. Serieproduktioner. Nej, jeg skulle lige til at sige, det er ikke noget med masseproduktioner. Nej, det er, vi er ikke så nogen, der laver 100 af samme slags. Nej. Om det så er på grund af, at vi ikke kan, eller fordi vi ikke gider, det vil jeg ikke sige noget om. Det er faktisk pølse, jeg sidder med nu, hvor jeg putter flere ind. Fordi nu bliver de så små, dem jeg har tilbage, så laver jeg lige sådan det sidste stykke af pølseflæt i den her. Få brugt de små stumper. Super.
fletter man med tre i stedet for med en. Den form til en pøls. Vi starter her. Hvor er den lige flet? Med sådan lidt tyk kant her lige ved. Der var den der pølseflet-teknik. Der kan I se her, Birgitte har lavet sådan en oval en. Det er så sådan en anden fasong i øvrigt også. Men det er stadigvæk pølseflet-teknikken. Og der ligger hendes bark så op i. Der er det jo helt hårdt. Mm. Og så ved vi jo i hvert fald med vores pil her, og det bark, vi går ud og henter, at det har aldrig set skyggen af sprøjtemidler eller insektgifte, eller for den sags skyld heller ikke gødning. Vel, så derfor så kan vi også bare lave rangler, som ungerne godt må sutte på, og jo, hvad vi ellers... Sidste ja. Gang, der var et eller andet i det, der gjorde... At, ja, altså tylsalicylsyre. Ja. Ja. Så det bliver jo helt uden parabener og andet. Så det kan vi jo godt lide. Ja. Og så er det jo altså noget med det, man selv har været ude og skære af, og sorteret, og bundet, og tørret, og blødt op igen, og så flettet af det, ikke? Det er jo vildt. Og hvis de frister det, ja, bestemt. Så... Så det er rigtig godt. Men Birgitte har også lavet nogle andre... Det her, det er sådan en kombination af... Nej, det var det dig, Birgitte? Nej, det er... Mette. Det er Mette. Det er en kombination af bark og pil. Men den her... Det er Birgitte. Der har lavet sådan en... På en fast bund, så. Og det her er pølseflæs. Også noget spændende. Altså, jeg startede ud fra en bog. Ja. Ja. Og så efter 2 år, tror jeg, så var jeg på et kursus. Ja. Men jeg havde sådan en, jeg tror, det er den bog der. Det der, det var min bibel. Det var den, jeg startede med. Det er stadigvæk lidt bibel. Ja, det er det altså. Den er fantastisk, den der. Den har vi vist. Det er næsten den eneste bog, jeg bruger. Ja. Min er ved at hænge i laser. Jeg tror, vi har den alle sammen. Ja. Jo, pil det fri. Ja. Det er jo ved at være en gammel. Ja, det er en gammel svend. Man kan ikke købe den mere, jo. Så skal man finde den antikvarisk. Ja. Nej, altså jeg vil sige, med hensyn til, om vi konkurrerer hernede, der har jeg har i hvert fald sådan en følelse af, at vi alle sammen drøn stolte. Altså, da vi fik det her sat op, så sagde vi, nej, prøv lige at se, hvad vi har lavet. Ikke? Altså, det er sådan en, det er sådan en mere sådan en følelse af, at det er altså vores, på en eller anden måde, vores allesammens ting, der er her. Så
Det er i hvert fald sådan, jeg synes. Ja, kom med gode fif til hinanden. Ja. Jeg så et enkelt billede i Pilebladet af en, der havde lavet en kor. Så lige pludselig så vi lavet 10 kor på stoppen, der ser forskellige ud. Ja, ja. Det er vores plan over marken. Der, den lige var med op og se. Der mangler så lige lidt på den. Det sidste nye har vi ikke med, men der står der er de rækker, som vi plantede i første omgang. Og de blev så plantet i 15. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var, jeg havde fået at bilde ind den dag, men det er altså fra 15. Og der kunne vi så se i dag, det var Birgitte og jeg, der var oppe og høste lidt i dag, og Erling var der i går, at noget af det, vi høstede i dag, der var 18, altså på én plante var der 18 grene. Det var det, jeg snakkede mere om, ikke når man skar en gang, så kom der 4 nye. Men på det, der er plantet i 15 som én stikling, der kunne vi i dag tage 18 grene fra én plante. Det er meget. Ja, så det bliver meget. Ja. Hvad var det for en, vi havde der, Erling? Det er hyllinge. Så har Erling lavet sådan et fint sorteringssystem til os, hvor vi så kan sortere i størrelser. Kan vi ikke lige så godt putte det hele deroppe i? Jo, det skal der heller. Det er lige lovligt. Men så begynder man simpelthen at tage det længste. Du tog ikke mærker mere op, vel? Til at binde om? Nej. Det henter jeg lige. Bliver der ordentligt på den her måde. Det er sådan set fint, og alle dem med sidegrene er også sorteret fra. Ja, ja. Det bliver også umage. Og jeg skal til at bukke kanten, så skal de bare lige have 2 minutter i varme vand. Har du skriveren? Er den i din jakke eller om? Ja. Men jeg tror, jakken er ude i bilen. Men der er ikke lås derude. Så skal det være lidt længere afsigt. Det tænkte jeg, at jeg på.
bare, man kunne godt have to pile. Altså hvis man tager det i princippet, så skal de to være på to steder. Man kan særligt være typer. Hvad vil du gøre, når du sidder og laver barken der, tørrer det hurtigt, altså siden du... Jamen altså, det er fordi, nu skal jeg til at bøje dem ned, så skal det bare lige blødes op, men ellers en times tid kan man sagtens sidde med dem uden det. Det er lidt bøvlet, det her. Så må man jo bare skyde. Og så også fordi den er så lille. Den er lille, den er lille, så den er også stivet i den sted. Så den er lidt spredt fint. Så? Den, jeg skal jo lære den der bund. Ja. Så skal det ned og stå og tørre. Sådan gør vi med dem alle sammen i sådan passende bunter. Vi så dernede sidste gang, hvordan de var i forskellige størrelser. Ikke? Og så kommer det til at stå som en slags med navn på. Nu kan jeg ikke lige finde pinden, så nu putter vi det bare ned i posen her til næste gang, vi skal sortere. Så kan vi se, at det er hyldende. Ikke også? Så de bare bundte forhånd. Ja. Yes. Det er bevidst, at vi laver dem skæve. Okay. Der bliver simpelthen klippet nogle af stagerne af her, og så bliver den samlet, og så heroppe, der bliver sat nogle nye stager på, sådan at den kan brede sig ud igen. Okay. Og så kan man trække lidt i det, og så kan man også, når den er våd, lige sætte noget på, så man, altså så kan man godt vride den lidt mere, hvis man vil have den ind til den natur. Det er ret, altså de er flotte, når de ikke er sådan helt lige. Ja. Skal du have en lås til en gammel kommode, så har vi det også. Og så var det gået i stykker i mange, mange tusind stykker. Nej, jeg er kun 91. Ej, 91? Okay, jamen jeg skal også være lidt forsigtig. Høj med løften. Til lillebror. Det er et multigear. Er du ikke? Jeg har været 20 år. Sådan. Så vi er på første år endnu. Herover her har vi smeder og blikkenslager og koversmede. Jørgen, kan du ikke lige fortælle mig lidt omkring det her møbelpolsterværk, som I har her i håndværkerhuset? Jo, det kan jeg det godt. Vi har haft det, er det på 12. år. Vi er her 11. 12. år. Vi har været her. Vi
Da jeg var oldermand for mange år siden, der prøvede jeg på, om vi kunne komme herind, og det var helt fra 1996, jeg, 95, jeg blev oldermand. Og der kunne jeg jo se, at der var mange af vores ældre, der gik og havde ikke rigtig noget at lave, vel? Altså sygdom og pension og sådan nogle ting. Så var jeg hernede for at se, om vi kunne få sådan et værksted. Jeg var jo stadigvæk selv aktiv, vi er klar ved uden for Aalborg. Men der var ikke nogen, der ville aflevere noget værksted til os. Der var fyldt op over det hele, ikke? Og op i huset op, der var lokaler, vi godt kunne anvende til et, men ingen ville rigtig aflevere noget. Og det værksted, vi har her, det var jo snedkerne herinde, og smedene, de havde redskaber, værktøjer og sådan nogle ting herinde. Men så Kurt formanden, der, han kom mig ind ved snedkerne, ikke? Fordi han har været medlem derinde i nogle år. Han fik så foranledigt, at de godt ville aflevere et rum her, som herfra her, snedkerne, de var jo helt frem her. Så havde smedene simpelthen deres værksted og lag og sådan noget herovre, lag af jern og stål. Så det blev enden på, at vi fik lov til at få det rum her, ikke, hvor vi lige kunne være. Det er ikke ret stort, men man kan så sige, det er også godt nok, ikke, fordi hvis vi har større plads, så har vi også flere møbler. Ikke, og, så når vi har så lidt plads, så er det også mere med noget af det, vi lavede. Ikke, så det er jo altid det problem. Og det ligner stort set de værksteder, vi havde i gamle dage, sådan en polserværksted. Det var ganske typisk for os, der stod alene rundt omkring, ikke? Måske med en lærling eller en enkelt svend eller sådan noget. Det var ikke større end det her. Så havde man måske lager til ting, der skulle ind og laves. Men sådan opstod det dengang. Og så vi tre var så enige om at være nede og starte op med det her, ikke? Og få det indrettet, ikke? Og fik symaskinen og tilskære bord og sådan nogle ting, ikke? Så sådan har det faktisk gået siden, ikke? Hver onsdag. Så det er ganske hyggeligt. Altså det er jo en dag, jeg nødt til at undvære, det må jeg nok sige, fordi at ude i Klarup, der gjorde vi gymnastik om fredagen. Og vi var 100 efterhånden i Klaruphallen, der gjorde gymnastik. Og så fandt en pedel derude af, nej, vi lavede det om til om onsdagen, gymnastikken, ikke, fordi han skulle bruge hallen om fredagen. Og så stod man i et dilemma, skulle man have en onsdag, eller skulle man gøre gymnastik onsdag? Så jeg valgte det her, ikke, og det er sådan et værre sted, ikke? Så for os, ikke? I se, hvor hyggeligt vi har det. Vi er jo 20-25 ældre mænd, ikke, som har rigtig rart. Ikke? Så det er sådan er det. Ja. Ja. Når du siger oldemand, kan du ikke fortælle lidt om det? Altså, hvad er en oldemand? Og hvad er forskellen på altså håndværket i dag og for dengang du startede? Er der noget forskel på det? Altså, det vi laver herinde, jo, det er det ude i byen. Jo, det er det da, men altså, det herinde, det er jo sådan set det, vi lavede, da vi kom i lære, Per og jeg, kom i lære der i 56. Og der var det jo sådan noget, vi lavede her dengang. Det var den slags møbler. Det er jo det, der gør det hyggeligt for os nu, hvor vi ikke skal leve af det. At vi bare har det som hobby. Ja. Men ude i byen, ikke dem, der lever af det ude i byen, de jo reducerer rigtig kraftigt siden dengang. Ikke? Dengang jeg blev oldermand, der var der vel noget, der lignede 20 møbelposter rundt omkring byen her, ikke? Altså i en radius af 10 km rundt om byen. I dag er man nok nede, jeg ved ikke helt tallet, men jeg tror, man er nede på omkring 8 stykker, ikke? Så det er jo under det halve af, hvad det var dengang. Men de lever så hovedsageligt meget af arkitekttegnede ting, ikke? Altså designermøbler og sådan nogle ting. Ikke så meget af sådan noget som det, vi står og laver herinde. De kan godt, ikke? Men jeg tror, mange er så kvier de sig ved, fordi der er ikke så mange penge i at stå og bruge en masse timer på at lave sådan noget, hvis man har noget, der er hurtigere. Det kan være nogle møbler fra en bank eller et eller andet. Altså noget stort, ikke? Så det er forskellen, ikke, på dengang og så i dag. Vi havde jo også Per derovre, han havde lavet meget skibsarbejde. Han havde jo et firma fra Forborgs efterfølger ind i Sundby, som var en GCU på værftet. Der var masser af skib, polstre ned i kahytter og saloner og møbler til dansesalonerne og sådan nogle ting. Det har de jo beskæftiget sig meget med. Det kan han jo så fortælle mere om, hvis det er det. Men det er jo sådan noget, han har beskæftiget sig med. Meget slidsomt jo, ikke, fordi det er jo nede i bunden af skibene, og sådan noget har jeg ikke beskæftiget mig med. Jeg har haft mit lille værksted ude i Klarup, ikke, hvor jeg har været alene, så det er jo sådan noget, jeg har lavet, ikke? Så, som det, vi ser her, ikke? Stort set. Jeg har også haft noget, der er bedre, men altså, det er sådan noget. Hvad er en oldemand? En oldemand,
i gamle dage var oldermand jo meget bestemmende, ikke? Vores lav er fra 1647, der startede lav dengang, ikke? Og lavene dengang bestemte jo stort set, hvem der skulle have arbejde rundt omkring i byerne. En oldermand i lav dengang var jo en, der sad og sagde, nu skal Peter Nielsen, nu skal han have noget at lave, hvis han ellers var medlem af det lav. Han skulle jo betale for at være medlem af lavet og være inde i det. Så var det jo ham, der sad og bestemte, hvem der skulle have hvad. Og klager og reklamationer og sådan noget, det gik jo igennem ham. Dengang var det jo ikke noget, der hed klagenævn og sådan nogle ting. Det havde man ham til dengang, ikke? Og det har vi jo også prøvet selv i dag, hvor folk de var uenige om en ting, der var lavet forkert. Så blev vi jo ringet op, ikke? Som oldermand, ikke? Fordi folk ville ikke ind igennem retssager og alt muligt, vel? Så prøvede man på den måde at kontakte oldermanden, og så måtte vi ud og se, om det, der var lavet af den mester, der nu er medlem af laver, om det nu var ordentligt lavet, om der var noget i vejen. Ikke? Så det skete jo nogle gange det, at vi skrev jo så sådan en rapport, ikke? Som hvis vi synes det var forkert, det skulle laves om, simpelthen. Det var noget lort, der var lavet. Så skrev vi en rapport og fik et beløb på det, så fik kunden en kopi, og det fik mesteren også. Så må de jo blive enige om de vil følge det. Hvis ikke at mesteren han ville lave det stykke arbejde, som vi sagde, det var han nødt til, fordi det var noget skidt, der var lavet. Jamen, så må de jo gå i retten med det, ikke? Vi har jo ikke nogen juridisk beføjelser af nogen art. Det er jo kun kollegialt, ikke? Og det var jo også sådan, at når vi optog nyt medlem i lavet, ikke, så blev der jo spurgt rundt omkring i kredsen, er det nu en, vi kan stole på, der laver en ordentlig arbejde? Så når medlem og optagelsesprøver og sådan nogle ting, ikke, så fik man sådan en lavsprøv. Vi har nogen hænger et derovre i hjørnet, ikke, sådan et lavsprøv. Så fik de jo sådan et, og så blev de bedyret, at det arbejde, de skulle lave, skulle være sådan, at vi alle sammen kunne stå inden for det. Ja, det er, ja. Okay. Det var sådan var det. Og selvfølgelig har man da været uheldig en gang imellem at få en optaget lidt for hurtigt, fordi vi ville også gerne have flere medlemmer ind, ikke? Med det resultat, at vedkommende faktisk ikke rigtig kunne det arbejde, de skulle. Hvis jeg nu starter lige efter, de er udlært, ikke? Det var der mange, der gjorde, fordi så kunne man ligesom leve af det. At være ude som Svend, det aldrig giver ret meget at være med på til Svend. Det har været lavt betalt i forhold til så mange andre fag. Maskinarbejder og blikkenslager, de tjener meget mere, end vi gjorde, ikke? Altså som svende, ikke, på værkstederne. Så, og det var jo fordi, der var jo stor konkurrence mellem møbelpolserne og så møbelhandlerne. Mm. Ikke? Møbelhandlerne kunne jo hurtigt fortælle, hvad det kostede at lave nogle møbler om. Det var meget billigt at købe noget nyt. Det har vi hørt så mange gange. Og det er jo også rigtigt. Der var jo mange perioder, hvor det at købe et nyt møbler ud fra IKEA eller andet sted fra, det var billigere end at få polserne noget om. Ikke? Og det er jo så derfor, at reduktionen af møbelposter, den var så stor der i 80'erne og 90'erne, ikke? At IKEA og der var mange møbelforretninger, der kom frem med billige møbler. Nogle gange kunne man købe en 3-persons og en 2-persons lædersofa billigere, end vi faktisk kunne polstre det om. Ikke? Altså nyt. Ikke? Så sådan var det. Og det er jo sådan en udvikling, der har været. Men det er jo rigtigt, for 100 år siden eller mere, der samlede man jo tang sammen langs stranden, ikke? Ja. Og det tørrede man så. Det tørrede man så, så ligesom møllerne de tørrede deres halm, ikke? Altså hø. Ikke? Så lavede man jo små stakke ude bag ved klitterne, ikke? Hvor man så samlede det her tang sammen langs kysten. Og så stod det og tørrede og blev vendt, og indtil det var tørt, og ligesom saltet var ude af tangen, ikke? Og så kunne det jo så bruges, så blev det så brugt ind i møbler, i gamle møbler, altså spisestolesæder og sådan noget. Den stol, Per står og laver derovre, den kunne meget let, den trekantede en, der står, hvor fanden står den? Den står lige der, ja. Den er så gammel, at den kunne sagtens være fyldt op med sådan noget tang, ja. I stedet for det blå, vi bruger her indenunder. Ja. Det er jo forløberen for det her, ikke? Det er jo, okay. Det er jo tangen, ikke? Som man brugte, så lagde man det på, ikke? Og så lagde man et stykke vat henover. Det er sådan en tyk polstervat, man kunne bruge. Og det er jo det, der kommer før vores skumgummi. Det er jo vat, det har vi ikke engang noget af. Men det kunne man jo købe sådan nogle tyk vat i plader, ikke? Ikke? Som man så skar til, og så lagde det på. Mm. Og det bliver jo selvfølgelig trykket med tiden, ikke? Oven på de her tang. Og derfor kan man kan møde sådan nogle gamle stole, hvor du kender godt sådan nogle sæder, der er til at ligge i en false, ikke også?
Man ser dem, de kan jo 100 år gamle eller mere. De er som regel belagt med sådan en gang tang, ikke? Og så lige sådan en tynd lag vat hen over. Du kan næsten ikke mærke, at der er noget. Det buer bare en lille bitte smule. Og så er det jo tit sådan noget kunstnappe, der kommer på. Altså sådan noget tyndt. Det vi i dag kalder kunstnappe, det er jo sådan noget, at vi har vist ikke engang her. Nej, det har jeg ikke. Men så brugte man jo det ovenpå. Det var jo ikke læder. Nej. Ikke? Så, Men var det det, man brugte i kirkerne også? Altså, ja, det var det, jeg fortalte. Ja. At, det var på Søndertrænders Kirke, jeg var ude at lave, når jeg var på flere, og hvor jeg skulle skifte prædikestolenes polstring, hvor præsten han stod der. Og det var jo tanken, der var lagt på der, fordi det er jo ikke blevet gjort noget ved det i 100 år. Ikke? Altså, derfor brugte man det dengang. Og det var jo i naturen. Ja, det tank. Det er jo noget, der er kunstigt fremstillet af olieprodukter, ikke? Ja. Fra olieraffinaderier, ikke? Som blev lavet. Og det blev lavet, som sagt, det startede da jeg var i lærer i 50'erne. Der kom det første, der hed Saleren, der kom det først frem. Og det brugte, inden jeg var udlært i 1960, der brugte vi det over arme og sådan nogle ting, ikke? Altså, det skabe var, at når vi lavede svendestykke, jeg husker, at lavede svendestykke nede i Aalborg sammen med to andre. Og det var forbudt at bruge skumgummi, måtte vi ikke. Det var simpelthen for kunstigt, ikke? Altså, det skulle være gammeldags håndværk, fordi man kan skjule mange ting ind under sådan en gang skumgummi, ujævnheder i det blå der. Det kunne man ikke mærke, når man strøg hånden hen over sådan en skumgummi. Så jeg kan huske, der var en skuemester, der kom ned, og så en af mine kollegaer, der har sådan lidt mere, har sgu lidt ligeglad, ikke? Han skulle bare have det svendebrev. Så han skyndte sig at bruge sådan et stykke skumgummi, så fik stoffet på, inden skuemesteren han kom. Og jeg var sur, ikke? Fordi jeg stod jo her og arbejdede med det her, som vi skulle. Så kommer skuemesteren hen til hans. Ej, hvor er det flot lavet det her. Nej, hvor er det lækkert, ikke? Ej, jamen det er jo ligesom det skal være. Han vidste sgu ikke, at han havde sat skumgummi ind under. Og jeg stod og var godt sur, og jeg ville ikke sladre, vel? Så det var jo forskellen dengang, da det kom frem, at vi skulle prøve at lave på gammeldags fasonen, ikke? Og det var det igen, det er det samme med tangen, ikke? Det måtte ikke laves om. Det skulle være, som det var for 200-300 år siden, ikke, i kirkerne. Det var jo simpelthen museet, der forlangte, at det skulle være sådan. Okay. Så nu synes jeg, det var synd for præsten, ikke? Altså. Og de satte konfirmanderen ned på det der knæfald, der, når de skulle sidde dernede, og dem, der skulle giftes, ikke? Det var jo hårdt som sten, det der. Der var på. Så der synes jeg jo godt, sådan et stykke skumgummi, det ville jo let, ikke? Hvis folk de skulle giftes, de skulle ligge på knæ der i 10 minutter og bede til præsten, han skulle have dem under behandling. Så, men i dag er der jo ikke nogen, der bruger sådan noget. Der er jo ikke, selv blår er jo mere at udgå, ikke? Fordi at folk har skumgummi nok, ikke? Så bruger vi jo det i stedet for. Det er jo blødt og dejligt at mærke på. Det. I dag holder det jo også mange flere år. Det skum, som vi brugte dengang, ikke, det smuldrer simpelthen. Det bliver sådan helt kage, og det skal nærmest skrabes af med en spartel ind over for skrækkelig svineri. Nu har vi løbet i det gamle skum, der blev brugt dengang. Det er ligesom, det smelter sammen, sådan det bliver sådan noget kedeligt noget jo, ikke, at bruge. Men i dag er det meget bedre. Ja. Og, jeg tænker, hvad med læretiden? Hvor lang tid stod man i lære? Ja, dengang stod vi jo i lære 4 år. Hvis man var 16 år, så stod man i lære 4 år. Hvis man var under 16 år, så stod man 4,5 år i lære, ikke? Altså, så havde man det halve år ekstra. Og tit og ofte, så det første halve år, det var en prøvetid, hvor man kunne blive fyret, ikke? Altså, hvor man ikke fik en kontrakt. Man fik først kontrakten efter det halve år var gået, fordi mester og lærerne skulle finde ud af, om det nu var noget, ikke? Altså, ellers var 4 år jo læretid normalt. Ikke? Ja, faktisk ikke i dag, hvor de går på skole, på teknisk skole, hvordan det egentlig er i dag. Der skal de jo have en læreplads. De går jo på skole, og så skaffer skolen dem så eventuelt en uddannelsesplads. Ikke? Og så vil jeg tro, det er nogenlunde det samme 4 år med skole og lærepladsen. Ikke? Der er de jo meget på skole i dag. Ikke? Hvad med stofmæssigt? Altså det stof i dag i forhold til dengang? Det er jo stort set, det er jo ikke sige, det er ikke det samme. Dengang brugte vi jo en masse olm og du og sådan nogle ting. Altså, det var jo sådan noget her. Det var jo sådan noget her. Det var jo klassikere og den slags møbelstoffer her. Det brugte vi jo rigtig meget af i min læretid. Og sjovt nok, så bliver det stadigvæk brugt. Ikke? Når man tænker på mange af de stoffer her, dem stod jeg arbejde med i lære for 60 år siden. Ikke?
Altså det er da utroligt, at noget det kan bevares i så mange år, men det er jo fordi, at syre egetræsmøbler og andre møbler der fra den tid er, de bliver stadigvæk polstret om. Ikke? Folk, nogen har en tilbøjelse til at bevare de møbler, fordi de jo altid står, de kan slet ikke se, at det er noget andet, fordi nogen de har jo både skab, og de har skænk, og de har spisebord i syre egetræ, og det er de godt tilfreds med. Og så bliver det jo slidt op, og så er det jo så noget her, der sidder. Så passer det jo dertil. Vi har mange forskellige den slags ting. Ikke? Og så noget som det her, det er jo det samme igen, ikke? Det er jo så noget, det bruger vi jo også stadigvæk, den her slags stof. Ikke så meget, vel? Fordi så meget laver vi jo ikke af det heller herinde. Men ude i byen er det nok ret begrænset, hvad det bliver brugt af. Men det er der, ikke? Og det har været det i alle de år, ikke? Altså, og før min side var det som også den slags ting. Sådan noget som det her, det er jo også... Det er også sådan nogle klassikere, det er også sådan nogle, altså noget der, du kan også se, det er, altså, men man skal over 50-60 års alderen til folk, ikke før de synes, at det er, at det er det, de vil have. Fordi børn og børnebørn, der arver deres gamle forældre, bedsteforældres møbler, de vil jo ikke have det. De vælger. En sjov ting, det er, at sådan noget som det her, sådan noget stof som det her, det er blevet rigtig moderne, altså på rokokostol og sådan noget. Og det kunne vi godt undre os lidt over, for folk synes, at det er jo pænt, ikke? Men når det først kommer på sådan en rokokostol, så synes folk faktisk, det er rigtig flot, ikke? Ja, fordi det er anderledes. Og det virker også sådan, kan godt virke lidt gammeldags også, ikke? Og så sammen med så mange rokokostole i dag og gyngestole, der er mange, så bliver de malet hvide, ikke? Fra at være brun, kedelige, som nu den stol der, så bliver det malet hvide op af malerne op, ikke? Og så fik de så noget på, der matchede det hvide, ikke? Og lige sådan er der mange af dem, de bliver malet sort, ikke? Der er rigtig mange den slags stole, folk de kommer med der, ej, de skal være sort, fordi i dag indeholder husene jo meget sort og hvidt, ikke? Det kører sådan lidt i bølger. Når jeg tænker tilbage fra min læretid, så var det også koks og sort, ikke? Lige da jeg blev udlært, ikke? Der kørte i de farver, så bliver det pludselig konjakfarvet læder og sådan nogle ting, ikke? Og lyser og møbelstof, så kan det køre sådan en 6-7-8 år, og så pludselig skifter det igen. Så bliver det enten sort-hvidt igen, eller en anden farve, det ændrer blå-grøn, ikke? Så der går lige en periode på de der 7-8 år, så ændrer farven sig simpelthen, ikke? Det bliver jo for kedeligt at se på de samme farver, ikke? Og det er jo det samme i husen. Du kan også se, at mange har hvide vægge over det hele, ikke? For 20 år siden, der brugte man jo stadigvæk tapeter, ikke? Og man malede i andre farver, ikke? Sådan skifter det hele tiden, ikke? Og det er jo godt nok, altså. Så vil det altid være noget at lave. Jeg tror nok, vi snakkede lidt om det sidste gang, omkring det der med, altså, en polster er jo ikke bare til møbler. Var der ikke noget med nogle vægge også? Jo, dengang de lav, de startede, som jeg fortalte om i 1647, der var der noget, der hed tapisserer, ikke? Altså tapisserer. Og tapisserende, det var dem, der udførte arbejde på gobeliner og vægtæpper på slotte og herregårde. Der var masser af steder, hvor man havde nogle store, fyldt hele vægen. Sådan nogle gobeliner. Og det var det, de lavede. De hed tapisserer dengang. Men det uddøde jo efterhånden som slotte og herregårde. De ikke længere skulle have de der vægemalerier og vægetæpper og sådan nogle ting. Så blev det jo til møbelpolster og salmager, ikke? Og dekoratører, ikke? Som jo også er inden for vores, dem der dekorerer forretninger og sådan noget. Det jo også, ligger også lidt inden for vores fag, ikke? På skolen i Skive i hvert fald, der hedder det også dekoratører, ikke? Og møbelpolster og salmager. Tapisserer, der er ikke noget, der hedder mere. Det er bare et gammelt nostalgisk navn, ikke? Som så bliver brugt. Sådan lidt snopperi, ikke? Altså, på vores papirer, ikke? Der står der jo tapisseremester, ikke? For eksempel Jørgen Kær. Jeg har jo aldrig tapisseret sådan noget. Jeg har jo lavet møbler, ikke? Men det bliver brugt, ikke? Og jeg tror faktisk også, det står på de der lavsbreve. Der står også tapisserer, ikke? Fordi det er jo gamle levn, ikke? Fra tidligere tider, man hed det, ikke? Og det samme simpelthen fra det der med, at man lavede gobeliner, hængt gobeliner op på vægene, og vægemalerier og sådan noget, det blev hængt op af dem. Og det var så
vores branche dengang, ikke? Som, som så er blevet udviklet til, at vi så laver møbler. Dengang kunne jeg forestille mig, at en tapisserer der, jamen det at være møbelpolster, det var nok mere nedværdigende, end at være, end at være tapisserermester, ikke? Fordi de kom jo de fine steder, ikke? Og, og mange gange havde de jo så også møblerne med, ikke? Det kunne være gamle renaissancemøbler, som der skulle polstres om, ikke dengang. Og det var så det, de lavede på værkstederne. Derfra stammer det nok. Skal du have en lås til en gammel kommode, så har vi det også. Og så var det gået i stykker i mange, mange tusind stykker. Nej, jeg er kun 91. Ej, 91? Okay, jamen jeg skal også være lidt forsigtig. Høj med løften. Det er lillebror. Det er et multigear. Er du okay? Jeg har lavet 20 år. Sådan. Så bliver på første år i går. Herover her har vi smeder og blikkenslager og koversmed. Hans-Jørgen, kan du ikke fortælle lidt omkring urmagerfaget? Hvordan kom du ind i det? Hvordan startede du med det? Jamen, det startede på den måde, at man selvfølgelig havde nogle drømme om et eller andet, man så skulle til. Efter at man har gået i skole. Og jeg kan da huske, at jeg havde to drømme. Det ene det var ingeniør, og den anden det var urmager. Og det var jo begge to noget med teknik. Og så dumpede tilfældigvis lærepladsen som urmager først ned i turbanen. Og så valgte jeg den, og det har jeg så ikke fortrudt. Jeg havde også den vurdering med det, at man var lidt hurtigere færdig end ingeniørstudie, så man kunne lidt hurtigere komme ud og tjene noget penge. Så jeg kom i lære og havde en fantastisk læreplads med en meget, meget, meget dygtig lærermester. Og fik lov til alt. Jeg var med både til at ekspedere og købe ind. Over en regns, eller i hvert fald over en kasseopgørelse. Så jeg fik lov til at prøve alt i min læretid, og det er jo skide godt. Og den blev så afsluttet med et halvt år på urmagerskolen i København, hvor vi fik lov at lære en masse ting om at producere nye ting. Altså skære hjul til et ur, lave nye balanceaksler til både armbåndsure, lommeure osv. osv. Så håndværket sådan helt ned i det grundlæggende. Mm. Og det er jo det, som man så kan lukrere på i dag, fordi altså, jeg kan jo ikke møde nogle ting inden for mekaniske ure, som ikke kan laves. Altså, du kan ikke få reservedele i dag til gamle ure, men tingene kan laves. Og er det meget, meget specialiserede ting, så kender jeg efterhånden en del mennesker rundt om i Europa, som sidder med deres lille geschæft og er specialister inden for det og det og det. Og så kan man hente hjælp der. Og stadigvæk er det jo sådan, at de virkelig store, fine urefabrikker i Schweiz, hvis man løber over sådan og har et armbåndsur, og det trænger til en stor, jamen dernede kan de lave alt. For de har jo altid elever og så videre, og de skal jo også prøve nogle ting, og så alt kan renoveres. Så det er ikke noget problem, det er bare et spørgsmål om prisen, ikke? Sådan er jo inden for alt gammel. Ja. Og det er jo en fornøjelse at have gamle ure at gøre. I øjeblikket har jeg, jeg tror jeg har tre eller fire uger, tre uger derhjemmefra. 1700-tallet er ved at restaurere. Og her ligger noget, det mest ligger derhjemme, men her ligger noget af et ur fra 1600-tallet, som jeg er blevet foræret af en kollega, og som vi gerne skulle have op og køre her i håndværkerhuset på et andet tidspunkt. Så det er jo meget spændende. Hvis man nu vil snakke om et håndværk og et håndværks ekspertise og så videre. Så prøv at kigge på det her lille urværk. Lommeursværk, det er lavet i 1776, står det her. Alt er håndarbejde. Alt er savet, filet og i hånden. Hjulen er også. Fjederen sidder inde i hjul her. Og så er der en kæde, der går over på et snækkerhjul her. Det er faktisk et multigear. Man kan se det samme her i stor udgave til et ur, jeg er ved at lave. Og det, ideen i det var, at i gamle dage,
der var fjederens kvalitet så dårlig, at de var stærke, når de var trådet op, men tabt hurtig kraft. Så gjorde man det, man lavede sådan en snække, sådan at når fjederen var fuldt trukket op, så virkede den på den lille diameter, efterhånden som fjederen blev sværere og sværere, virkede den på større og større diameter. Og det vil sige, at man udlignede den der forskel i kraft. Den kæde, der sidder der, er lavet nøjagtigt som en cykelkæde. Jeg har en løs kæde her, som I kan se. Ene små led, man har stanset små plader ud, boret huller i den og nittet dem sammen. Så det er nøjagtigt som en cykelkæde. Det kunne man lave med det udstyr, man havde i 1776. Man har ikke noget, der hedder elektrisk lys. Man har ingen elektrisk motorer. Og man har kun det værktøj, man selv kunne lave. Det er jo imponerende. Ikke? Jeg vil nødig. Der er en schweizisk urfabrik, den har lige her sidste år lavet et herrearmatur, hvor systemet det er genbrugt. Men der har man så haft robotmaskiner til at lave sådan en kæde som den her. Sidste år var jeg en tur på Læsø, på Læsø Kur en måned. Og det første slår en urmand, når man kommer og går ind på Læsø Kur, det er det her kirketårn, hvor der er et ur, der viser 5:07. Og det gjorde det hver dag. Og så på et tidspunkt opdager jeg, at nogle af de her klodser, man bruger til lod på tårnure, blev brugt som dørstopper et sted i huset. Og så siger jeg til ham, står for at sige, hvad er det, det værk, der har været mekanisk, har I ikke stadigvæk det? For det regnede jo med, når noget, den del af løjet, det blev brugt. Jo, siger han så, jeg tror nok, vi har nede i kælderen et eller andet sted. Og siger, kan du ikke lige finde det, så vi kan se det? Det nåede vi så ikke at få gjort, men en dag, vi havde lukket varmemesteren til, og vi fik en tur ned i kælderen, fandt jeg viserværket, det lå i hvert fald dernede. Så vi har sådan lidt intentioner om, at vi skulle have gang i dem, og så selvfølgelig have gang i deres sponsorer, om de ville være med til, at vi kunne få det ur op og køre igen. Det ville jo være fantastisk. Så jo, vi er åbne for alt. Og det samme er lige sådan, vi har jo masser, både kirker, herregårde og ting og sager, hvor der sidder tårnure. Og hvis kun der er firmaer i København, Odense, der kan lave dem, så kunne vi jo lige så godt sørge for her i huset, at vi kunne lave dem, når vi har den samme ekspertise, som de andre de har. Fordi vi har smeden, der kan lave de store ting, urmanden med ekspertise med ure, vi har malere, der kan male ting og sager op i på gammeldags fasong og så videre, så videre, ikke? Så der er virkelig mulighed for at få lavet nogle ting. Skal du have en lås til en gammel kommode, så har vi det også. Og så vil det gå i stykker i mange, mange tusind stykker. Nej, jeg er kun 91. Ej, 91? Okay, jamen jeg skal også være lidt forsigtig. Med løften. Til lillebror. Det er et multigear. Den er lavet 20 år. Sådan. Så bliver på første år i nu. Herover her har vi smeder og blikkenslager og koversmeder.